Dagen vil det køre noget mega trist. Jo, hvad? Vi har ikke lagt noget op på YouTube i fucking lang tid. Det er faktisk rigtigt. Skal vi optage en video nu? Ja, det kan jeg da gøre. Hvilket spil skal vi spille? Og det minder mig om, jeg faktisk lige har fået et nyt spil. Det er mega fedt, vi skal prøve at spille. Baby nu, fuck hvor nice. Det vil du ikke? Ej far! Kan man ikke sådan lukke? Kan man ikke låse den? Ej, det er ikke forbandet. Ej, der er en abe, far. Hvor? Der er en abe. Far, der er en abe. Far, ikke kig i aben. Far, ikke kig på mig, du behøver ikke kigge. Far, slip mig. Slip mig. Far, jeg kan ikke lige løfte mig. Shit til mor. Ej. Hallo, jeg venter til min abe, far. Nej, du vil have. Far, lad være. Hej, monkey. Hej. Hej, far. Ej, far, lad nu være. Nej. Lad nu være. Jeg kan ikke. What? For, skal også spise noget lort nu. Endelig. Fuck dig, far. Far, du har ikke set mig, vel? Nej, hvor far, er du henne? Far, prøv at se der aben, far. Far, aben. Prøv at se. Aben, far. Far, jeg er ikke hernede, far. Far, okay. Lad nu være, far. Nej, men du er jo ikke dernede. Far, lad nu være. Men du er jo ikke dernede. Nej, så lad mig være, far. Far. Vil du se en sejt, jeg kan? Nej, far. Hvis jeg lukker den her, ikke? Så kan jeg bare gå ud af den, far. Far, jeg skal nok glemme at gå i vandet. Jeg har også været bad i går. Det er fint nok, far. Det er helt fint. Kan du hoppe igen? Far, jeg går ikke. Det lover jeg. Det lover jeg, far. Men, altså... Jeg ved, hvad du tænker. Sådan kan vi. Jeg lover, jeg går ned i vandet, far. Du er nede i vandet lige nu, er du ikke? Far, nej. Lad være med at tænke sådan noget om mig. Du er sådan en dum baby! Nej, jeg er ikke. Nej, nu er du ikke. Må jeg lige holde. Farvel. Ej, okay. Spiser du glas? Nu, pis. Ja, baby. Glap det. Nej, fuck. Nej, nu kan jeg ikke komme op. Fuck, din far er stærk, han kan bare løfte. Nej, jeg skal skide. Må jeg gå på toilet? Man går bare på toilet hernede. Du må gerne. Nej, du skal tage mig hen på toilet. Ja, jeg tager dig på toilet. Så kom det med. Du går på toilettet. Jamen, du er så dum. Du går op og skider. Værsgo. Jeg fandt toilet. Kan du ikke lige tage den her skamme til mig, så jeg kan komme på toilettet? Jeg er ikke særlig høj, jeg kan ikke nå. Okay, jeg skider nu. Og jeg drukner også. Ej, hvad laver du, knægt? Kom til farma. Jeg skal ud. Det? Ja. Og så forsvinder vandet. Ej, nu forsvinder vandet. Det skulle jeg ikke så. Det kom igennem. Men fuck, hvorfor kan jeg ikke løfte dig? Kom til far. Kom. Fordi du lam i armen. Kom så, far. Og så ind i spejlet. Hvad har jeg gjort? Godt glemme det. Jeg ved godt, du drak noget. Nej, jeg nåede det ikke. Jeg kunne høre det. Hvor fanden blev du nu af? Jeg fryser. Idiot. Ej, du skal lade være med at samle dem op, der ser sådan noget. Ja, det skal være den, jeg har det. Nu skal du se mor og fars dildo. Nej, der har jeg ikke lyst til. Far, hvordan? Jeg kan ikke smide dig. Prøv at se her. Jeg kan heller ikke gøre den. Prøv at se. Jeg kan ikke se en fucking skid. Jeg er seriøst. Fint dildo. Og hvor kan jeg ikke smide dig? Nu har jeg din hånd. Sådan der. Prøv at se. Ej. Ved du hvordan for hen? Nej. Det ved jeg faktisk ikke. Men jeg ved i hvert fald bare, jeg har en dildo. Ej, det tror jeg ikke. Woo! Ved du hvor jeg er lige nu? Nej. Kan du gætte hvor jeg er?
Ej, hold. Hvor fuck er du? Så tænder vi den, sætter den i gear, trækker håndbremsen, og så... Det er godt, så. Hvad tror du lige, du laver? Far, gå væk, far! Hvor er du egentlig ulækker og grim på samme tid. Og der er noget, jeg ikke engang kan stå. Far, han er grim. Far, han er grim. Ubehagelig. Grim. Far, hvad er det? Hvorfor? Det ved jeg godt nok ikke. Ikke noget, du kan gøre hjemme med det. Nej. Det er helt andet. Kan du se noget, baby? Kan du se noget? Ja. Prøv at kigge på mig. Nej. Baby, prøv at kigge på mig. Nej. Baby. Far kan ikke finde mig. Batterier. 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 Jeg tror far han går ned på stress lige om lidt. Det tror jeg også. Fordi jeg ved ikke hvor du er. Fucking kendt baby. Hej far. Så, jeg hader dig far. Jeg har lige dukket dig på piller. Grim. Hvordan har du med det? Det er, at det ikke virker, det har jeg da Ej, det fint synes med. jeg ikke. Du kan ikke dø nu, hvis ikke lågen er lukket. Og du kan ikke lukke lågen, hvis jeg står her. Det tror jeg også. Fanden med det. Far, hvad skal vi lave? Du skal ikke smadre den der ting i hvert fald. Så meget kan jeg sige dig. Hvad? Jeg siger så meget, at du ikke skal smadre den med det. Hvad? Ej, ved du hvad, jeg er faktisk ligeglad med, at du smadrer den, for jeg ved, hvordan der skal finde. Far? Ja. Hvordan går det med dig og mor? Hvorfor gik det? Jeg tror, det var fint. Du sådan noget med øver. Det er så cancer. Har det mor døde af? Det var der ikke. Nu ved jeg ikke, hvor. Det er officielt, jeg aner ikke, hvor der. Ej, det er dejligt koldt herude. Jeg bliver våd. Fuck, er du henne? Lorte baby. Hvor er du? Jeg kan svømme her. Du skal ikke i det. Fucking badebassin, hvor er du? Der er en kat i badet i poolen. Du får ud herfra. Du er så dum. Du giver mig cancer. Det er da mig, der lige stak af for dig, far. Ja, men du... Jeg synes, det var meget klog. Du fucking æder pis og lort. Det er ikke engang sund. Svim. Jeg gider altså ikke finde til dig. Jeg klammer dig. Virkelig. Nu skal vi se, hvad fanden bliver det. Ej. Baby. Jeg gider ikke, hvad fanden. Der er en kat. Eller det er en siamis, eller hvad fanden er. Hvor er den hen? Det ved jeg det godt, men jeg har lige lukket den ind i en skab. Ved du, hvor jeg er henne? Ej, jeg er også ligeglad. Okay. Jeg er stadigvæk oppe på værelset. Jeg har gemt mig. Og jeg hedder Svend. Kan du finde mig oppe på værelset? Jeg har gemt mig. Det har jeg. Ja. Du er ikke engang oppe på værelset. Jo, det er jeg da. Nej. Jo, det har jeg sgu. Selvom du kigger på den der fucking overvågningskamera. Det gør jeg faktisk. Og så er hjørnet. Du kan ikke se mig der på, kan du? Jo, klar. Nej, det kan jeg. Jeg er der ikke. Det tror jeg sådan, det er ikke på. Ved du, hvor den der er hen? Hvad? Ved du, hvor jeg er lige? Det gør jeg faktisk. Okay, hvor? Hvor tror du, jeg er? Det ved jeg
ikke sige. Nej, det er fordi det er det. Rød, hvid, blå. Det er nogle flotte farver, og de smager godt. Bare ved du godt, malingen det smager godt. Du kan ikke se mig. Så kan du godt komme her. Undskyld. Boa. Nu bliver jeg mig her. Så kan du så godt lade være. Kom ud. Ud. Jeg har ikke gjort noget. Jeg gider ikke finde mig i det der mere. Undskyld. Kom ud. Kom ud. Der bliver så ud. Rod med dig. Ud. Far. Jeg sveder. Der er ingen fucking piller i det her hus. Der er varmt, far. Ja, det er jeg ligeglad med. Jeg skal have nogle piller. Far, jeg må liv. Ej, så har du nået skæggen. Det er faktisk godt trygt. Ej, hvad er der herude? Nice. Ses i næste video. Hej hej.